Kæft, min rode er beskidt, mand. Og der sne også udenfor, det er jo lækkert, men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Hvad så, guys, og hjælp velkommen til den her video. Det, jeg skal vise jer i dag, det er noget, som jeg faktisk har fundet ud af, imens jeg har let efter noget til mit hus. Og det er et musikanlæg, der virkede over hele mit hus. Jeg har nemlig købt en, nu ved jeg ikke lige, hvor jeg gemte den henne. Jeg havde en solnedshøjtaler et eller andet sted, men den kan jeg sgu ikke finde nu. Men ja, jeg har tænkt, at jeg skulle have sådan et solnedsystem der, fordi det var pis smart, at det kunne spille over alle rum, og man bare kunne styre det via en app og sådan noget. Det lyder jo egentlig mega godt, men problemet var lidt, at hver eneste højtaler kostede altså 1300 kroner mindst. Og jeg havde for eksempel den her store soundbox her, som jeg gerne vil bruge til at spille musik på, og den kunne jeg faktisk ikke bruge til Sonos, eller det kunne jeg egentlig godt, men så skulle jeg købe sådan en 3000 kroner stok, som der ligesom gør sådan, at jeg kan virke med den der. Så blev det altså en dyr omgang at bruge den her i mit hus. Men så var det, at jeg lige pludselig faldt over, da jeg allerede havde købt en af højtalerne, så faldt jeg over en Chromecast Audio, og det er simpelthen fuldstændig samme system, udover at det vil komme til at virke med den her, som jeg har her, og det vil også kunne virke med den her, fordi den har det faktisk indbygget, og det koster omkring 800 kroner. Den har det indbygget, så det jeg viser i dag, det er faktisk, hvordan man laver sit eget sonarsystem, men til ingen penge. Og når jeg siger lavet eget, så er det altså fordi, at man kan få sin soundbox, eller man kan få sin JBL-højtaler eller et eller andet. Det kan man få til at virke. Det eneste, man faktisk skal bruge, det er noget USB-power. Man skal bruge en højtaler, og så skal man bruge, der skal så være jackstick i højtaleren. Men jeg har ligesom købt den her, og den købte jeg faktisk lige brugt for elegant. Nej, men det var nok fordi der er en eller anden, der ikke kunne lide den, så han lavede den tilbage. Men i hvert fald, så jeg ved ikke, kan man... Ja, det er faktisk for direkte strøm, den her. Så hvis man nu har den her stationær et eller andet sted, så kan man faktisk godt bare bruge den. Men jeg har en powerbank liggende, og hvis jeg lige gør sådan her en gang, den skal nemlig have noget, have en form for strøm. Ved min soundbox der skal jeg bruge noget USB power, for det har jeg egentlig ikke til den som sådan. Det har jeg til den der, fordi der er faktisk USB inde i selve den her JBL-fis her. Så det tænker jeg faktisk, det vil være smart at gøre, fordi nu har jeg allerede noget liggende, jeg vil gerne bruge det i mit nye hus, så den kan jeg egentlig bare have strøm til stikkontakten, og så kan jeg bruge en af de her to powerbanks til at give den her strøm. Så den kan vi også lige prøve på at slutte til her. Vi kan faktisk også bruge den her som powerbank i teorien til den der soundbox der, så nu kan vi lige prøve at sætte den op. Hvad kan man gøre det her? Sådan her. Og jeg beklager selvfølgelig ikke at flytte endnu, men som man kan se, så jeg har faktisk fået malet min dør lidt, og det er fordi, den skal ligesom males, inden vi skal flytte filter, så er jeg nogen, der gider at købe det. Mit hus, det er til selv, hvis det var ekstra. Men ja, det er faktisk, jeg tror faktisk, det var større end det her, men det er nok, fordi jeg har haft en Chromecast før. Tænker jeg nok, meget lidt større. Okay, hvad fuck sker der, den her lyd der? Karst lyd skal også have skærm. Nu havde jeg købt den hos Elgiganten. På sådan noget nedsat her, fordi den var egentlig bare der, hvor de andre ting var. Men der står her, fungerer som ny. Prøv lige at være med at spille den lyd der. Jeg ved hvad, vi prøver lige at tage soundboxen ned en gang, og se om det virker bedre. For ellers fornemmer det nok, jeg fornemmer, at det er en defekt enhed, jeg har at gøre med. Den beklager sig ikke rigtigt. Tilknyt. Okay, jeg tror, det er nok den her, der kan være lidt mærkelig. Det er måske et eller andet med statisk strøm eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. Jeg er ikke ekspert i sådan noget der. Men lad os se her, hvad har vi af Chromecast enheder? Nu har jeg altså sat op her, tror jeg. Jeg har en, der hedder Jacob, og så har jeg med, der hedder Chromecast. Eller Chromecast Jacob. Den er ikke rigtig inde i Spotify. Det kan godt være, at jeg lige skal lige teste den en gang. Eller lige genstarte den en gang. Hvad ser vi? Gå herned. Så er stadig noget connect to Wi-Fi speaker. Så vi prøver lige at... Slå den herfra, og så tager vi lige her direkte til stikkontakten, så det hjælper bedre. Skal jeg se, der er ikke rigtig noget held med det her, og den sidder og lyser en eller anden mærkelig farve. Det gik ikke rigtig umiddelbart lige at virke. Tablet visit. Okay. Ved du hvad, så må jeg lige, som jeg ikke lige kan rode med det her, fordi lige nu så viser den... Nej, nu viser den det ud. Er det lige, den har fået connection eller hvad? Det kan godt være, den skal lige have lidt tid til at... Hvis den har været på strøm. Ja, sådan der. Nu står den sikkert nok. Jo, hvad hedder vi? Jeg sagde Chromecast Jacob. Der var den sgu. Så lad os lige se, om den kan connecte til det der Spotify Connect. Skal vi lige... Nu skulle den gerne være connected. Skal vi finde en sang. Hey! Vanvittigt jo! Bum bum! Så vi lige lavet vores soundbox om til en wifi speaker. Ved hvad, lad os lige prøve noget her. Jeg ved ikke lige, hvordan man skal få den der til ikke bluetooth mode, men lad os se, om den bare pick up signalet direkte. Det er jo vanvittigt, og det skal I se, ikke også? Nu tænker jeg nok, okay Jax, du kan styre den her via Spotify, fedt nok. Det man så kan gøre, det er, for jeg har jo også en højtaler heroppe. Som I kan se, ikke tager den der.
Det betyder ikke noget. Jeg har en højtaler deroppe også, og den har nemlig Chromecast Audio. Den har det indbygget endda, så det er jo egentlig meget nice. Så derfor kan man faktisk inde i det der, jeg tror det hedder Google Home. Det mener jeg, det gør det. Der er Google Home, der kan man nemlig lave nogle forskellige grupper, kan man sige. Så jeg kan se her, hvordan gør man... Jo, man kan bare sige opret gruppe en gang, så kan man sige opret gruppe. Og så kan man sige Jakobs værelse plus Chromecast, så ser vi bare kalde Jakobs værelse. Jakobs værelse. Samlet kalder vi den lige. Gem. Bum. Så skal der være opret en gruppe, hvilket vil sige, at de her to højtalere, den jeg har derovre og den jeg har hernede, de burde gerne kunne spille sammen. Så vi går ind i Spotify igen, går ind under de her forskellige nogen. Og der kan I se, vi har en... Der kan I se, vi har en Jakobs værelse, vi har en Chromecast Jakob, så har vi Jakobs værelse samlet. Det er så med den højtaler derop. Så, nu ser jeg en lyd. Så jeg tror umiddelbart ikke, det er så godt, at vi sidder og spiller to forskellige, eller vi spiller en copyrighted sang. Så hvis vi lige kan finde et eller andet, der ikke er copyrighted, finder lige noget Monster Cat. Den her lens her, det er lige første gang, jeg optager med den, så det skal nok blive sjovt. Hvad ser vi? Monster Cat, hvad fanden? Så jeg tror nok, det er lidt let at høre på den her. Men hvis vi lige skruer ned en gang her på den her. Sådan der. Den her, den spiller. Kan I høre det? Den spiller. Og den her over. Den spiller også. Vi kan faktisk lige prøve at slutte sådan der, nu kan I høre den ikke spiller. Nu kan vi lige sende til soundboxen en gang. Og guys, det er simpelthen sådan, at man kan lave sit eget hjemmebygget Sonos-system. Så i stedet for at bruge 1300 kroner på en eller anden højtaler, der måske ikke er så god igen, så kan man faktisk gå ind og så købe nogle fine højtaler. Den her koster 800 kroner, refurbished godt nok. Men har I nogle højtaler, har du allerede et fedt anlæg derhjemme, har I allerede et komplet højtalersæt. Men I vil gerne have det til at virke i forskellige rum, og I vil gerne have det til at virke i Spotify eller Apple Music eller whatever, så kan I købe en Chromecast, og det er altså ikke sponsoreret det her, det er egentlig bare en... hvad kan man kalde det, en DIY-video, hvor der er, jeg viser jer, hvordan der I kan bygge jeres eget Wi-Fi multi-room system. Og det er egentlig bare så let, at man køber en Chromecast, 320 kroner stykket for sådan en Chromecast Audio der, og så kan man connecte op til 16 enheder med hinanden, tror jeg. Så ja, hvis I godt kunne lide den her video, så må man meget gerne smide et like, og hvis I godt kunne tænke jer mere sådan nogle videoer her, hvor jeg viser jer alle mulige cool tricks, man kan med teknologi, så smid et like, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.